Skal vi sgu lige på et job her, ikke også, mand? Ses derinde. A weapon near a residential street. RP reports a subject threatening to, quote, end them. RP was unclear on details of subject's description and unknown if it was a knife or a gun. I'll update CAB with more info. 0707. Near Licorice. Marina Drive. In Sandy Shores. Vi har fået sådan en meddelelse om, at der er nogen, der er en pistol eller sådan noget. Okay. Yes. Yes, yeah, I saw someone ranching a weapon across the street. Hvornår så du det? Jeg tror, det var 5 minutter siden. Okay. Jeg prøver at finde ud af det. Bliver den lige introduced. Status check on scene. Copy, dispatcher, code 4 here. Copy. Jeg tror lige, vi skal finde en akutlæge eller andet. Medic 15 responds for a trauma patient. Be advised traffic is heavy in the area. Copy, shows en route. Medic 457 en route, 0815. Det var da ikke lige sådan. Marina Drive. In Sandy Det er Shores. så godt at starte videoen på. Run route to that domestic. Jeg vil lige starte med hans våben og sammen. Might as well get the body bag out. 9-9, clearing for urgent call. Bare når jeg prøver at skyde mig. We did everything by the book. Det er ingen efter nogle ret medical eller noget. On Marina Drive. In Sandy Shores. Noget. Så starter vi også til dagen uden en reaction. Og jeg vil lige prøve at skippe til noget, der sker noget spændende. Han kan uden hjelm, så vi kan jo lige gå ind og lade manden. Vi holder lige en ved KFC her. Copy, standby. 4-4 Romeo. Victor, Tango, Niner, 1. Unit 99. What's the status of your two? Plate is clear, no warrants. Yeah, we got Yeah, one secure. clear. Trying to reacquire the second one. I could send a couple units west of you 20 to help you. Yeah, that would be great. Copy that. Thanks. Det er for om der er den på. Jamen, skal jeg stadigvæk have den på, jo. Orket. Appreciate it. Kunne have været ham. Kunne jeg da. Men det er stadigvæk lovligt. Thanks. Og lige også være en lille bøde til ham.
Det må jeg lige se her. All units, got a 911 call on a male. Appears to be in his mid-30s, shouting and waving a baseball bat in the street. 20 on your screens. Og en bedre, og så... Okay, I see him. Looks like he's calmed down a bit, but I'll let you know if I need backup. Copy that. Jeg vil lige skifte, når der sker noget spændende. Dispatch got one heading north. Jeans, dark shirt. Officer, Jeg har en... have a suspect fleeing the area. Last seen heading Okay. northbound. Vi har skud affyret også. A dark colored shirt, 1640. West of... At the Union Grand Silos area. On Seaview Road. In Grapeseed near Main Street. Code 99, all units respond. Okay. Heading northbound. Dark graphite. Vapid Bobcat XL. Van style vehicle. The O'Neill Farm. Seaview Road. In Grapeseed near Main Street. All units stand by. Copy, all rowdy units. At the Union Grand Silos area. On Seaview Road. In Grapeseed near Main Street. Ikke våbneren. You're making things. Police, stop whatever the hell you're doing. Der er ude af bilen. Dispatch, suspect is on foot. 1054 in front of 338 East 22nd Street, Kitty. Bleeding. Fine, Lieutenant. 338 East 22nd Street, 10-4. You want a bus to respond to? It's affirmative, Central. You're under arrest, you piece of crap. Fine, Lieutenant, to Central, okay? That's 10-boy 10-4. I have a bus respond. Found Call has come in for brandishing a weapon, unknown type, near a residential street. A subject openly displaying an object during an argument, requiring immediate response. 17 Ringer lige efter en ambulance. on East Joshua Road, in Grapeseed near Main Street. Medic 703, respond for trauma. Cleo informed scene is secure. Copy, show medic 703 en route. Copy, Medic 703, 1910. Copy, all rowdy unit your way. On Sonora Freeway. Near Oh. Sanchionsky Mountain area. Jeg er helt væk den der. Correction, 3 units ready to go. Got the description on the net? Yeah, sending it now. Over. Fik sin chance til at give op ham der er over. Ved den dør, så er det top squad skyld. Ja. Sonora Freeway. Near Sanchionsky Mountain area. Copy, all rowdy unit your way. Sonora Freeway. Near Sanchionsky Mountain area. Det ser skræmmende fedt ud med der Near AKS light. area. Så. Det er et lille... Jeg ved ikke, jeg kan kalde det for et skyt til ultimate backup, eller hvad jeg nu kan, men... Ja. Jeg får ikke, jeg selv har lavet. Men ja. Vi skifter lige til, når der sker noget spændende. Okay, der er simpelthen nogen, der ulovligt fisker. Men ja. Skal vi være lige noget tjek? Det er vi så lige lægge. Jeg tror ikke, vi behøver at køre så stærkt med. Det er ikke lige sådan en skud affyret, så... Ja. Hvor noget.
for jeg kan se dem derude. Så lidt længere. Det var det nogen der er der stod her, og så han bare er gået herind. Yes. Hej, jeg er politimand fra lokalstationen. Ja, jeg har fået en rapport om ulovlig fisking. Oh, all by myself here, nothing legal. Yes, yes. Did you catch anything yet? Yes, I catch a few so far. Yes. Der man har fiskekort. Nå. Den er suspended. Okay. Wait up! Vi kan lige give ham en lille bøde for ja. For han er fisket med suspenderet licens der. Det giver et navn. Kan I få ID? Appreciate it. Ja, han har en arrest ordre på sig. Så skal jeg jo anholde ham. You ain't never getting out of prison. Anholdt. Jeg har ikke noget på dig. Men jeg ligner sådan en bøde til dig, og så den er lige en patrulje til venstre. Skal jeg er lige lampen her. Yes. Copy, all rowdy unit, your way. Near Humane Labs on Catfish View. Near Sanchionsky Mountain area. Plate is clear, no warrants. Så jeg fik jeg da lige anholdt ham. Det skal jeg vel lige til, når der sker noget spændende. We have an assault in progress at a residential location. Parties are still engaged. Officers respond with urgency. North of... Roger that. On Toledo We're on our way. Boulevard. In Toledo Bay. Så der er simpelthen nogen, som slår sig. Det skal vi selvfølgelig ikke have. Så der var vi selvfølgelig inde og ja. Der var. Det er simpelthen 3 mennesker. Get off my dick for real. LSPD, don't make me shoot ya. Don't shoot. I can hit you up with any lot lizard you want. I'm from the Midwest. We You need swagger, yo, for real. Stop! Police! Whore. Lige nu han er på den her. Det er kraften mig lige.
Nej, du skal ikke gå. Police! Stop whatever the hell you're doing! You're under arrest, you piece of crap! The National Weather Service in Los Santos has issued a severe thunderstorm warning for Los Santos County. Lige putte dem ind i bilen, så de ikke bliver helvede og alt muligt. 16 p.m. Jeg vil lige køre dem op til stationen over. Out of prison. Og en forsæde, du. Nå. Så kan vi lige have... Plate is clear, no warrants. Så er der noget. Units on the multiple MVA be advised. Flatbed is unavailable at this time. Okay, så er der simpelthen en, der flygter fra os igen. 89, officer requesting backup. Violent suspect has just broken free from custody. Active foot pursuit in a residential area, requesting all available units for perimeter. North of, On Great Ocean Highway, near Procopio Beach. Det er ligesom, at man lige kan tage vejen over her. Godt lige. Team 4 en route. Heading northbound. Black Dinka Blista. Last reported in a sports style vehicle. Stand Og by. bilerne har været rimelig beskidt der. Near Procopio Beach. All units stand by. Vi er spærret efter en lille motorcykelbetjent. Near the Zancudo Ridge Farm. On Great Ocean Highway. In Paleto Bay. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Eller hun laver. Suspect is heading west. Great Ocean Highway. Han kommer nok lige dårligt ud til den navn der. I got him here. Copy. Det er ikke lige, hvad han prøver på. Der er der en race derovre. Ja, nej. Hvad vil den? LSPD! Don't make me dispatch! Suspect is on foot! I got you covered. Der er egentlig fedt, at putte motorcykeltøj, han har fået ham. I'm 1023 with that overturned trailer, and it looks like there's sunflower seeds all Og over. hvad skal jeg prøve at fikse sådan der pistol og igennem lidt stress. Security detail reporting a developing situation, requesting immediate assistance. The Paula Springs Tramway. Procopio Promenade. For a while. Near Paleto Forest. Nå. Så jeg vil lige ringe efter en I'll cover you. lille patruljevogn. Near Paleto Bay gas station. On Paleto Boulevard. In Paleto Bay.
We have a request for a 1085 traffic assist. Stand by for more details. I'll update more info to Cav. East of, Near O'Neill's Farm. Sonora Freeway. Near Sanchionsky Mountain area. 2820 on a suspicious vehicle. Stand by. Åh, 110, mand. Okay. Ham skal jeg i hvert fald lige holde lidt til. Jeg tror kun, han kører 70 her. 80 cirka. 99 grabbing some coffee. Still on radio. Jamen, så er han. Helt sygt. Ham så er nok lidt hårdt i der. Yes. Spørg forspørgsel her. Copy, standby. 6-9er, November, Foxtrot, Hotel 341. Plate is clear, no warrants. Og han burde være clear med ham. Skal jeg lige få et kørekort på ham? Og registrering og sådan noget. Tak. Forsikringen er nok snart ved at udløbe. Det virker stadigvæk. Motorist just called in saying her car is got a partial description of the suspect. Det kommer fra supermarkedet, okay. Go on that description. White male, late teen, Nu kører du så hurtigt. jersey, and a red hat. Det var det, kan jeg ikke fartskilten, okay. Men har du drukket noget i dag? Ja. Okay. Det er godt for de helvede, okay. Har du taget nogle stoffer, eller hvad? Okay. Nå, vi tjekker lige. Appreciate it. Jeg vil gerne nå at tage nogle narkotika. Thanks. Tak. Og den får bare for speeding. Jeg kender politiet. Og det var den der, yes. Nå. Det var ikke guilty på. Okay. Nå. Så han var ikke engang, ja. Så er han jo bare fri til at gå. Jeg har lige fået et papir med, hvor det står der på og sådan noget. Så kører du bare. Okay, nu har jeg simpelthen pistolen og... On Algonquin Boulevard, in Sandy Shores. Okay, jeg har lige fundet en dame her, der har en pistol på sig. Sikkert lige, jeg skal også snakke med hende. Læg våbnet. Det var godt. Jeg var lige efter en At okay, the ja. Adam Diner on Sonora Freeway. Der er en anden, der lige var kendt af politiet, der kan jeg se. 92 at 117. Jeg tror, de er med sig med syge. Hun er 11. Han skulle lige snakke med. Ja, det er dig, jeg gerne vil snakke med. Kom, ind til siden. Går et stykke lige, men vi skal i hvert fald lige lidt hurtigere, eller lidt mere ind til siden af. Okay, I'm out of my unit checking a trail. We'll advise. Jamen så.
Det kan de være lavet. 724 here. I'm on the scene of that garbage truck MVA, and things are getting a little bit edgy. Can I get more present? Unit 118 here. We got 3 members. We can be there in they're about 2. Jeg vil ikke lige gøre lave om der. Hallo? Wow! Hold up! Jeg er så sikker, at den der løber, hvad der er i, men ja. Jeg skal lige bede om kørekort her, ikke? Appreciate it. Hvad er det for noget kørsel? Kørekort er suspenderet. Dispatch 6. Vehicle confirmed, stolen vehicle report, last seen heading northbound, details to follow. Har du fået noget at drikke eller noget? Jeg drikker ikke alkohol. Near the Braddock Pass gas station. Sonora Freeway. In the Mount Chiliad area. Er du kendt for noget? Kun nogle små færdsler, tror jeg, så okay. Bare for at finde en stor en i dag, i hvert fald. Det var noget en bedre, han fik der. Men Control, stand by for status update. du bare lade være med at køre på den ulovlige. Hold da kæft, man har fået en fart på den der. $2,000, så må du komme med det her. Ja. Jamen jeg ved sgu ikke, om du kan videre med den der, så nej, så skal du ikke holde ind i den. 99. Bare lige en rent eller andet eller. Nej, der nu være for helvede. It's on, Sean. Stop! Police! Og så bliver det også lige anholdt. Det er ikke lige den bedste dag for dig, det er ærligt om. Piece of crap. Men Copy all rowdy unit your way. Sonora Freeway. så vil jeg om, når man lige kan Area. Guys really komme der med. Copy is flatbed request acknowledged. They're heading your way. Copy all rowdy unit your way. On Sonora Freeway. In the Mount Chiliad area. Ja, vi har fået en 99 all units. kald på, at der er en Last transmission cut off. politimand der er med. We need all available units to respond to 2215. Great Ocean Highway. Og det kan jo gå meget hurtigt galt. 3. Så jeg tager altså lige en rifle her. Så lige noget køres herinde. Receives all rowdy unit your way. On Great Ocean Highway. In the Mount Chiliad area. Copy. I'll send a unit your way. Sorry, any unit available on Great Ocean Highway. In the Mount Chiliad area. Hvor står den? Der er faktisk nok på taget. Okay, jeg kan vist komme der. Den er alene i min bil. Lækkert. Hello. Jeg har set det nu, men der er en, der skyder efter os. Okay. Der må lige få tage ham ned fra taget der. Jeg kan også lige have en helikopter måske. 1553 EMS. EMS, so D53. We're on the scene. 132. Ja, kom jeg op på taget nu. Jeg går ham lige ned fra taget ham her.
Jeg vil lige rykke bilen. Det er da ikke lige det nemmeste, tror jeg, for mig ned. Eller nogle helikopter ned. Jeg skulle lige efter en ambulance, du. Medic 321, response for a trauma patient. Patient is non-responsive. Copy. Show medic 321 en route. Roger the patient status. Copy. Rob Skinny 2100. On Great Ocean Highway. In the Mount Chiliad area. Ja, det var en kæreste. Det går sgu da. Det finder de sgu ud af. Var det lige en rødt? Var det lige en rødt, jeg kørte over der? Det var da ikke så lækkert. A call has come in for multiple shots fired near the downtown area. ShotSpotter confirms multiple shots are being fired, requiring immediate response. Der er sådan en bande shootout. Så ja. Jeg skal ned og... Det er simpelthen lige hen ved politistationen åbenbart. Okay. I hvert fald lige... I hvert fald lige her noget Aquas. I need another unit to respond. On Toledo Boulevard. Sådan. In Toledo Bay. Copy, I'll get him to the scene. On Toledo Boulevard. In Toledo Bay. Hvad fanden laver ham der? Så du er under... Så du anholdt. Det... Altså, hvad fanden laver du? Gør nu. Nu er bilen, nu er bilen. Okay. Ja, lige have noget land on the ground. 612, Elliot informs you're clear to roll in. Trauma, non-responsive. Så stop trafikken her. Copy, thank you. 0803. Copy, all rowdy unit your way. On Great Jeg Ocean. bliver lige en balance, så i hvert fald. Break 414. Akut læs. Medic 414. 0635. Nå, hvem lader han af? In Toledo Bay. Jeg slipper han. DMS 5853. Arriving. Arriving 543. On Great Ocean Highway. In Toledo Bay. Okay. Helikopteren de landede, og det ser fint ud. Jeg stak på dem. Så jeg laver lige noget CPR og sådan noget. Jeg vil lige rykke bilen for dig her. Det er ikke langt, de er kommet med den her bil. Eller, ja. Der er en, der er død derovre. Ret med tekniker. Great Ocean Highway. In Toledo Bay. Og dødsbog.
on Great Ocean Highway in Paleto Bay. Can't wait till my shift is over. Så kører de videre. Jeg tror sgu de alle sammen kommer begynder at gå. Men ja. Tak fordi I så med, og for noget. Jeg synes også det var passende tidspunkt at slutte videoen af på. Så tak fordi I så med, og alt det der. Så ses i næste video. Smid et like, hvis I kunne lide videoen, og skulle ikke smid sådan subscribe ting der. Yes. Så vi ses i næste video. Hej hej.